Med Jesus i centrum af hans menighed. Jeg tror, at Jesus han troner på vores lovsang. Han har i behag, når det er hjertets lovsang. Han er midt i blandt os. Talen her i dag, i anledning af vores jubilæum, 50 år på matriklen, har jeg valgt Jesu ord, jeg vil bygge min kirke. Der er grundlæggende betingelser, der skal opfyldes, før man kan gå i gang med at opføre en kirkebygning. For det første skal der være den rette grund. Finde den rette matriklen. Dernæst skal der den rigtige placering, den rigtige orientering af bygningen, det rette fundament og de rigtige sten. I Guds rige er der også nogle grundlæggende betingelser, som skal opfyldes for, at Guds kirke kan bygges på jorden. Og i anledning af den her jubilæum, der vil jeg invitere jer til at se på de her grundlæggende betingelser for at tilhøre Jesu kirke. Vi vil læse en bibeltekst, hvor vi finder den her sætning, som Jesus sagde. Og det er i Matteus kapitel 16, og vi læser konteksten med. Det er fra vers 23, ja. Hvor Jesus siger, det er før vers 23, det er fra 13 til 20, ja. Hvor Jesus siger, og jeg siger dig, du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Men nu kommer teksten. Da Jesus kom til området ved Caesarea Philippi, det er oppe i Nord-Israel, spurgte han sine disciple, hvem siger folk, at menneskesønnen er? Han siger sig selv omkring, han siger, at hans navn er menneskesønnen. Og så svarede disciplene, nogle siger Johannes Døber, andre Elias, og andre igen Jeremias, eller en anden af profeterne. Og han spurgte sine disciple, men I, hvem siger I, at jeg er? Simon Peter svarede, du er Kristus, den levende Guds søn. Og Jesus sagde til ham, lykkelig er du, Simon Jonas' søn, for det har kød og blod ikke åbenbart dig, men min far i himlene. Og jeg siger dig, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Og dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Jeg vil give dig nøglerne til himmeriget, og hvad du binder på jorden skal være bundet i himlen, og hvad du løser på jorden skal være løst i himlene. Der forbød han strengt sine disciple at sige til nogen, at han var Kristus. Det vil sige Messias, Guds salvede, den som folket ventede på. Det er på et tidspunkt, hvor det ikke var blevet sådan åbenbart for folket endnu. Men som sagt, vi stopper ved den her sætning her. Og jeg siger dig, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. I kan se, at jeg har skrevet nogle små numre omkring den her sætning. Omkring klippe, omkring at bygge, jeg vil bygge min, og så Peter, og så min kirke. Og vi vil gå over de her, omkring de her fire grundlæggende betingelser for at opbygge Jesu kirke og være en del af den. Det første, jeg har afbildet her,
det er en klippe. På den klippe. Det er den første betingelse, det er grunden. Det var almindeligt at bygge en fæstning på toppen af en klippe, fordi der var sikkerhed derop. Og jeg tror, at når Jesus han taler, at han, når han designerer, når han taler om klippe, så er det, fordi det hentyder til noget ganske bestemt. Det er noget fast. Det er noget, man kan stole på. Og det er i den forstand, at man må forstå den her ord, det her ord klippe. En klippegrund. Det siges mange gange i skriften om, at Herren han er en klippe. Jeg vil bare læse Esajas 26:4. Stol altid på Herren, for Herren er en evig klippe. Det er ikke noget, der går eller forandres. En klippe, det er næsten helt uforanderlig. Og det designerer, så det afbilder Gud selv. Matthæus, hvor teksten er taget fra, han relaterer også til nogle Jesu ord. Lignelsen for eksempel huset på klippen og husen på sandet, vi kender den godt. Hvor det der med at have sit hus på klippen, det er dem, som hører og handler på Guds ord. Altså som har tillid til Herren. Der sætter deres lid til ham. Nummer to. Betingelse. Grundlæggende betingelse. Det ser jeg i det her lille ord. Jeg vil bygge, siger Jesus. Altså initiativet er Jesus'. Og opførelsen af det her værk, det er også Jesus'. Og fuldendelsen, det er Jesus'. Jeg vil bygge. Man hører der, det er Jesus, der er i centrum her. Han er mesteren for det her byggeværk. Og vi ved det godt, at han lægger sit eget liv ned. Og i den her illustration, er det, han betegnes som at være hovedhjørnestenen. Han er hovedhjørnestenen, som starter et stort byggeri. Han lægger sit liv ned. Men han er også slutstenene. Han er alfa og omega, og alt det, som er i imellem. Den er lidt speciel, den her grund, den der i hovedhjørnesten, som den er forankret i selve klippen. Halvdelen er ind i klippen, og den anden halvdelen er ud af klippen. Fordi som Jesus som menneske, da han vandrede på jorden, man siger, han var sand Gud, sand menneske. Han var begge dele. Og heldigvis, at den her hjørnesten, den blev sat et eller andet sted. Helt konkret for os mennesker. Noget helt, man kan forholde sig til det. Hvis Jesus var blevet i hans guddommelige tilstand, tror jeg ikke, det havde været så konkret. Men fordi han blev menneske, så kom han os rigtig, rigtig nær. Så kan vi se ham næsten. Vi kan i hvert fald rette vores liv hen til ham. Og den tredje ser jeg i, du er Peter. Du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Peter, han hed faktisk Simon førhen. Vi har lige læst det. Han hed Simon. Men da Jesus mødte Simon, det kan vi læse i Johannes kapitel 1, vers 42, så siger han til Simon, du skal kaldes Kefas. Og så står der, det er det samme som Peter. Hvorfor ændrede Jesus sådan Simon hans navn? Det
Det har måske været en gåde for Simon i en del tid, indtil det øjeblik, hvor han siger her, dit navn er Peter, og på denne klippe vil jeg bygge min kirke. Og bare lige hurtigt, jeg vil bare lige nævne, at ordet Peter er Petros, og det betyder sten. Egentlig burde vi have oversat på dansk sten. Men vi kalder ham Peter. Men han hedder sten. En lille sten. Han er en samme natur som klippen, men der gives det et andet ord, det er Petra. Og det er sådan en klippegrund. Men af samme natur et eller andet sted. Nu ser jeg Peter, han smiler hernede. Og selv Peter, i hans anden brev, der siger han også, det har nok bearbejdet de ord, at han har fået det nye navn, han har fået af Jesus selv. Og i 2. Peters brev, kapitel 1, vers 4, står der, at vi får del i guddommelig natur. Og i Johannes 3, 6 står der, det, der er født af kød, er kød, og det, der er født af ånd, er ånd. Det er en guddommelig åbenbaring, som Peter får, når Jesus stiller spørgsmålet, hvem er jeg? Og så siger han den her sætning der, du er Kristus, den levende Guds søn. Var det noget, han havde grundet over? Jeg tror det næppe. Fordi han siger, men det er ikke dig selv, men det er min far, der har åbenbart dig, har åbenbart det for dig. Der er et øjebliks åbenbarelse, som Peter, han griber. Fordi allerede han har del i Guds guddommelige natur. Jeg skal gøre ret meget teologi omkring det her. Der er blevet skrevet rigtig, rigtig meget. Og meget forskellige opfattelser omkring den her sætning. Men jeg vil gerne præsentere den her klippe, som må være den guddommelige natur. Den er hos Gud selv. Den findes hos Kristus som sandt Gud, sandt menneske. Og den findes også hos dig og mig. Men ikke uden Gud. Vi er ikke kilden, vi er ikke klippegrunden, men vi bliver delagtigt gjort i den guddommelige natur. Nogen har sagt, jeg kan lige nævne det her, at paverne, de har deres ordination fra den første pave, som var Peter. Og man siger også, at paven er ufejlbarlig. Nu går jeg lidt i teologi alligevel, nu skal jeg passe på. Men vi ser også, at Peter, selvom han får nogle øjebliks åbenbaring, så er han ikke ufejlbarlig hele tiden. Nogle sætninger efter det, vi lige har læst, så siger han til Jesus, som fortæller ham, at han skal snart dø, at Jesus selv skal dø, så siger han, det vil aldrig ske dig. Og så siger Jesus til ham, vi bag mig, Satan. Som om, at det var ikke en Guds åbenbaring, han kom overhovedet. Vi ser også Peter, når han fornægtede Jesus 3 gange. Var han så rokkelig fast? Nej, det var han ikke. Han svingede også virkelig meget. Var det så senere hen, at han blev urokkelig fast? Men vi ser ham også, hvor han vakler.
hvor Paulus må irettesætte ham, fordi at han går tilbage til den jødiske lov, hvor Paulus siger nej. Alt er noget. Loven, den er opfyldt igennem Kristus. Vi skal ikke opfylde denne jødiske lov længere. Men alligevel, så siger Jesus til ham, du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Han bliver ligesom et del af grundlaget, fundamentet på kirken. Selvom han laver nogle fejl, han bliver rettet ind alligevel som en del af fundamentet. Og det siges jo i Efeserbrevet kapitel 2, vers 20, siger Paulus, at I er bygget på apostlenes og profeternes grundvold med Jesus Kristus selv som hovedhjørnestenen. Og det er den her, nu har jeg tegnet det på den her måde. Der er nogle stene der, som går ud, som er på klippen, som læner sig op af den her hovedhjørnesten, som er Kristus, og som ligger grunden til kirken. Og det er apostlene og profeterne. Nogle ser apostlene som at være det nye testamente, som er skrevet af apostlene. Og profeterne, altså det gamle testamente. Der ligger grundvolden på hele kirken. Og så opførelsen af hans kirke. Min kirke, siger Jesus. I Efeserbrevet kapitel 2, vers 21, i ham holdes hele bygningen sammen og vokser til et helligt tempel i Herren. Og vers 24, i ham bliver også I sammen med os bygget op til en bolig for Gud i ånden. Og igen Peter, i hans første brev, kapitel 2, vers 4 og 5, kom til ham, den levende sten, altså Kristus, og lad jer selv som levende sten bygges op til et åndeligt hus. Det er, synes jeg, nogle grundbetingelser for Guds kirke, for at kunne tilhøre Jesu Kristi kirke. Og vi retter os ind på Jesus. På klippen, på Jesus og på fundamentet, som er her beskrevet. Og det er vores rettesnor i alle anliggende. Det står som den øverste myndighed hos de levende sten. Dem, som vil tilpasse sig og bygges ind i Guds kirke. Og døden og dødsrigets porte skal ikke have hånd over den kirke. Det vil sige, det er det evige liv, som venter os. Dem, som retter deres liv ind på den her bygning, har evigt liv. Og der bygges, nu er det så et lille bit udsnit af den her kirke, der bygges nogle stengenerationer, der bliver lagt op. Nu er der gået 2.000 år. 2.000 år. Jeg har tænkt på, at 20 år sådan for en generation, det giver 100 generationer. 100 lag sten, ikke også? Og han kommer endnu, at som slutsten og fuldender værket. Og der bliver det menighedens bortrykkelse. Dem, som har indpasset sig, indpasset deres liv ind på fundamentet. Det her fundamentet, det oversættes til alle sprog. Når alle sprog har fået evangeliet, så kommer Herren og henter sin brud. Der er ingen undskyldning.
Den her Bibel på dansk har været oversat i århundreder. I alle generationer er det også vores ansvar at bringe det her, den her åbenbaring til vores børn og vores børnebørn. Og passe selv på, at vi ikke kommer på afveje af fundamentet. Og det kan godt være, at vi kommer på afveje nogle gange. Men så retter vi os ind igen. Ligesom Peter, han kom på afveje, men han rettede sig ind. Og alligevel blev han brugt til et stærkt fundament. En reference, som vi også retter os efter. Hvis du er på afveje, hvis du er en løs sten, du er på bygningen, men det er løst endnu. Kom ind. Flette ind. Mærke Guds kærlighed. Sætte dig fast ind på bygningen. Og efterhånden, som du læser ord som en rettesnor for dig, så retter du ind. Så du passer lige ind. Så du får Guds behag, og Guds herlighed vise sig, og du vil mærke Guds nærvær så stærkt. Den bygning, den er beregnet for, at Guds ånd skal bo der. At Jesus Kristus skal være centrum i hver generation af den her bygning. En åbenbaring af Kristus, for at verden kan mærke og se Guds nærvær. At de får lyst til selv at rette sig ind på den her bygning. Der er ingen andre fundament end det her. Der kan skrives mange andre bøger. Det kan lægges sådan sidestillende. Vi kunne sætte Koranen. Den der dødsriges porte. Får ikke magt over den her bygning, ikke Koranen. Ikke en salmebog, selvom den refererer til bygningen. Ikke nogen gode bøger, der kan skrives, men kun den her, det her fundament. Vi er kaldet til at være en kirke til tiden, hvor Guds herlighed bliver stærkt. Venner, vi må have det håb, at vi kan være lys og salt i vores tid. Vi må have det håb, og også i den her fysiske bygning, der vil Guds herlighed blive så stærkt, så mærkbar, så uimodståelig, så ulogisk, men alligevel så sandt. Det er det, jeg trakter sammen med jer efter, og jeg tror, det kommer i en større grad, der som vi nærmer os afslutningen. Jeg vil lige tage en lille perspektivering. Jeg har været lidt i tvivl om jeg skulle tage den eller ej. Men jeg gør det alligevel. Man kan næsten ikke se det. Det er Jerusalem på Jesu tid. Der er sådan en lille model af det i Jerusalem. Man kan se den. Rigtig meget spændende. Hvis I prøver at lægge mærke til, der er et tempel der. Nu er det så Klippemoskeen og El-Aqsa, det er der på, men sådan var det på Jesu tid, der var templet. Og så er der bymurene, og I kan se, at der er en hel vejen rundt, der er en bymur, men egentlig der er også interne mure, ligesom nogle kvarter. Men det skal forsås på den måde, at på venstre side af templet der, for neden der, kan I se, at der er sådan en bymur, som er som en lille lasso. Det var Davids stad.
Og derefter så byggede man Jerusalem og lavede den næste mur. Det vil sige op over den, altså lige op over så nord for, kan man sige, eller det bliver vest her i realiteten. Der bygger vi en anden mur. Og hver gang bygger man murene og udvider Jerusalem omkring templet der. Så der efter Davids stad, der ostermagerens sted, kvarter. Det er også mange hyrder, de var der, og de gik mod Betlehem og vogtede deres får. Og så har vi det andet kvarter på Jesu tid med Herodes palads og så videre. Så. Ja, nu er ikke det, jeg skal fortælle så meget om. Men jo, jeg havde faktisk afbildet det her. Men hvis vi prøver at forestille os Betania-kirken, som må være den her by, så prøver jeg at afbilde det på den måde, det gjorde jeg i går aftes der. Der var en vækkelse, som startede, tror jeg, i 1888. Og det var måske det første, som blev lagt på Jesu kirke, altså på det her sted, ud fra Betania. Det er det der perspektiv, vi skal se. Så der, jeg skriver, de indfødte, det er de betanite familierne, som efterhånden, som deres børn og børnebørn, var en del også af Betania-kirken. Så kom senere hen måske nogle tilflytter. Jeg er en del af tilflytterne. Jeg tilhørte ikke Betania-kirke. Nu tilhører jeg Betania-kirke. Og så kom måske senere hen nogle indvandrere, og endnu senere hen nogle flygtninge. Og så prøver vi at gå lidt ud over den her perspektivering nu og sige, men hvad kan der ellers komme i Betania-kirken? Derfor de her spørgsmålstegn. Meget ejendommeligt er templet ikke i midt i Jerusalem. Det er faktisk kun halvdelen af Jerusalem, kan man næsten sige. Kunne man ikke forestille os, at der også blev bygget noget mere også i Betania-kirken af levende sten? Nu er vi 2 uger omkring emnet sammen med præstenetværket. Det er en anden perspektivering. Nu har jeg skrevet nogle af de der kirkesamfund, som siges også at være en del af Jesu Kristi kirke. Evangeliske Luthers Mission, Baptistkirkerne var måske nogle af de første frikirker, jeg ved ikke, der kom her til byen, Missionsforbundet, Pinsekirken, Apostolsk Kirke og masse andre trosfællesskaber, og hvorfor ikke mange flere endnu? Bare nu en slags perspektivering. Håber ikke, jeg trætter jer med de her små perspektiveringer. Men det er tankevækkende, at tingene udfoldes. Nu vi har et billede af Betania-kirken her, nu, et kliché. Men hvad bliver det om 1 år, 2 år, 5 år? Måske noget helt andet endnu. Lad os bede sammen. Jesus Kristus, vi takker dig for dine ord. Tak, at vi kan få indblik i dem. Tak, at dine ord er levende for os. Bed dig om, at dine ord må være rettesnor for enhver af os. Tak, du velsigner vores familier, vores venner. Vi beder dig om en tid, hvor vi må rette ind. Vi takker dig for gode 50 år her på matriklen. Og vi vil også åbne vores sind os omkring fremtiden. Hvordan Betania-kirken også, det her samfund, vi også er, består af, hvad det kan blive. Herre, vi overlader alt til dig. Åbn vores sind omkring det nye, som du har for. Amen.